Min drøm med min uddannelse er at blive konsulent i et privat konsulentvirksomhed i form af noget etik og kommunikation. Jeg synes, det er enormt vigtigt det her med at have det godt på arbejdspladsen. For jeg er den overbevisning, at hvis man har det godt på arbejdspladsen, så smitter det også af på hvordan man arbejder. Så jeg vil gerne ud og undervise i noget etik og kommunikation. Jeg ved godt, at der er rigtig mange, der vælger at gå præstevejen med teologi. Men jeg er så en af dem, der tager en anden vej og egentlig også viser, at der er også andre muligheder med teologi end udelukkende at blive præster. Der er nok lidt fordomme omkring teologi og det her med, at det er præsteuddannelsen. Men man bliver uddannet teolog og ikke præst, så der er mange muligheder efterfølgende med teologiuddannelsen.